give din bil den bedste beskyttelse, så gå med stenslagsfolie fra XPEL af. Og her kan jeg lige demonstrere PPF'en, hvor stærk den er. Det er den bedste beskyttelse, du kan give din bil. Det er ekstremt stærk, og det kan også godt tage, hvis man bliver påkørt. Selvfølgelig der er en begrænsning for, hvor hårdt man bliver påkørt, men hvis man bliver snittet, så er det hurtigere at skifte. Vores PPF, det er forsikringsgodkendt, det er vores keramisk coating også. Porschen her, den skal ikke have stenslagsfolie, men den skal have en dybdegående polering samt vores 5 års keramisk coating. Vi laver rigtig mange Tesla. Vi rundede over 216 Tesla sidste år, og vi nærmer os allerede i år de 200. Men det er ikke kun Tesla, vi laver. Vi laver også VW'er, Volvo'er, jamen alle slags biler. Så har du en bil, du gerne vil have poleret eller beskyttet med verdens bedste PPF, så kontrakt Pro Detailing på linket nedenunder.